Action. Vores festtema, det bliver gangster. Det er jo det, de unge går og snakker så meget om, de alle sammen skal være lige for tiden. Så der er selvfølgelig også mulighed for at klæde sig ud i kostymer og mere. Tingene, der skal være på plads, som sagt, nu er temaet gangster. Og i den forbindelse, der skulle folk gerne klæde sig ud. Og der foreslår vi, at man eventuelt går ind på det, der hedder temashop.dk. Ligger her i Fredericia. De har en hulens masse forskellige kostymer til ganske fornuftige priser, som gør, at selv dem på SU kan være med og komme ud og være udklædt. Således. Indkøb af mad og drikke. Bare pil tilbage, hvis det er på tastaturen. Ja, men den er lidt tricky, den her, synes jeg. Ja, er du kært? Ja. Maden, det bliver en menu fra kongen og jomfruen. Og som I kan se, så er der lidt forskellige krydder og lidt forskellige salater. Drikkevarerne bliver bestilt fra Royal Unibrew, hvor vi har lavet lidt beregninger på, hvor mange øl, fadøl, sodavand, det smager, der skal være. Så skal der bestilles en DJ, der skal være dørmand til stede. Der skal være frivillig til at dække op, rydde lidt af under festen, rydde op efter festen. Vi har bestilt nogle bartender nede fra One, som vil være så venlige at komme og hjælpe, og dermed også skabe en lille stemning for, at folk eventuelt vil gå i byen senere og støtte op omkring de lokale diskoteker. Der vil selvfølgelig være busser til rådighed til at kunne køre folk enten til Middelfart, Midtby eller ned til One, så frem de selvfølgelig ikke bliver hentet af deres forældre. Billetsalg skal der være styr på, og reklamer skal sendes ud. Den aller sidste punkt er, det er, at der skal være en konkurrence, og det er der så nogen i udvalget, der bliver udpeget til at skulle stå for. Handlingsplanen. Vi starter med at fordele opgaverne. Når opgaverne er blevet fordelt, så vil man gå ud og arbejde lidt i de forskellige grupper om, hvad der skal tages højde for, og hvad der skal ordnes. Der er noget forberedelsestid sat af til det. Så holder vi et midtvejsmøde for at følge op på, hvor langt er de individuelle arbejdsgrupper nu nået. Efter mødet der, så skal man følge op på de ting, der nu mangler, og få styr på det, så vi er helt klar. Vi skal ud og have fundet de frivillige, som skal ud og hænge reklamer op, eventuelt i butikker, ved frisørsaloner, nede på One, hvis de vil være så venlige at lade sin plakat op der. Vi skal lave noget promotion-arbejde på selve skolen. Det kan være via de forskellige fjernsynene, der hænger rundt omkring på væggene, der kører en lille dia-show eller noget af den stil. Når alt det er på plads, og vi nærmer os selve dagen for festen, så holder vi et sidste koordinationsmøde og sikrer os, at alle de forskellige ansvarsområder, der nu er blevet fordelt, der også er styr på det. Så kommer selve dagen, hvor vi har noget forberedelse med oppyntning af lokalet og dækning af brugere. Så får vi fordelt, alt efter hvor mange frivillige vi også har. Hvem skal stå de forskellige steder? Er der nogen, som skal hjælpe til i baren, selvom der kommer nogle bartender, skal der bruges en runner eller noget lignende? Efter festen, så skal det lige ryddes op lynhurtigt. Og når det hele er overstået, og der er lige gået et par dage, og vi alle sammen er faldet lidt ned efter en hyggelig aften, så holder vi et sidste møde, hvor vi følger op på, er der nogle ting, der er gået galt, som vi skal huske fremover. Og så kigger vi på budgettet. Har vi overskud, eller er der ikke blevet solgt så meget, som vi havde forventet? Bare lige for at være sikker på, at økonomien den hænger sammen også efter festen. Vores indtjening kommer tre steder fra. Det er billetsalget. Det forventer vi at ligge på ca. 50.000. Det er tilskud fra skolen, som også er 50.000, og så er det eventuelt overskud fra salg af øl og sodavand. Udgifter,
Så vi kan se, der er lidt forskelligt. Det er øl og solvand, det er mad, det er DJ, pynt og diverse tilbehør, nu er sammen dørmænd med nære. Budgettet, som vi kan se, har vi lagt her. Udgifter alt i alt 110.394 kroner. Det er dyrt at holde fest, sådan er det. Til gengæld, så har vi så indtægter for omkring 120.415 kroner, hvis alt det bliver solgt af øl og sodavand. Og det betyder så, at bliver alt sammen ikke solgt, jamen så har vi stadigvæk næsten 10.000 kroner, og de er ikke til højre og venstre. Meningen er jo med den her fest ikke, at det skal være en overskudsforretning. Meningen er, at det skal kunne løbe rundt, og muligvis have et lille spillerum bagefter. Det er ikke en overskudsforretning, vi skal køre her. Budgettet fordelt ud med en lille graf her, der kan I se, hvor mange procent der bliver brugt til de forskellige ting. Og madposten er helt klart den dyreste. En bemandingsplan. Der er ikke to mand, de er fra One. Bare to mand, det er også fra One. Så skal vi have nogle frivillige til at hjælpe med at rydde af. Med at rydde op. Jeg kører der hos i det her Apple Cat. Således. Vi har en frivillig, der skal være runner og hjælpe bartenderne med at få hentet eventuelle nye flustager, sodavand, mokai, hvad end de nu har stående der. Vi har en ansvarshavende, en lærer i det her tilfælde, Lasse, som man altid vil kunne henvende sig til. Forhåbentlig i ædru. Og så har vi afsat tre dørmænd til at holde styr på drengene. Det er et firma fra Vejle, som inden for kort tid vil kunne stille op med en mand mere, alt efter hvor mange billetter vi nu får solgt. DJ'en er fra Flashlight-gruppen med lokal DJ-team, som kommer med både lyd og lys og hele molotjavsen, og de har så en hjælper eller to med til at sætte det hele op. Vil sige alt det her? Nu skal vi lige prøve at se, om vi kan minimere alt det her. Escape. Nå. Det var sådan der. Vi har det en publisher-format også. Der er en plakat, der er lavet lidt idéer til at starte med. Gruppen er nu for æren af og færdiggøre det. De kan jo sidde og lege lidt med ideen her. Men det er vores præsentation af festen, som vi ser ud nu.